Ja, det har været en spændende dag for mig. Jeg har ikke været på Færøerne før, og jeg måtte skrive til en sms til en af vores elever i går for at høre, om det var fra udenrigsterminalen eller indenrigsterminalen, man fløj til Færøerne. Men det var så udenrigs, kunne jeg forstå. Hun er halvfæring. Vi har ikke nogen ægte færinger, men hun skrev, at jeg kunne virkelig glæde mig, for det er utrolig smukt. Det har jeg set lidt af. Det er ikke det, jeg har glædet mig mest til. Jeg har glædet mig til at møde jer. Nogle få kender jeg fra dengang jeg selv var barn, og min far var lærer på vores bibelskole i Hillerød. Nogle andre kender jeg fra den tid, da jeg var studerende i København. Og så er der nogle her også, som har været elever, mens jeg selv har været lærer på bibelskolen i Hillerød. Det har jeg været siden 2001. Og så er jeg blevet bedt om at komme til jeres pinsestævne og holde 6 timer her. Og jeg oplever det som en tyngde, der kommer ind over mig, når jeg bliver inviteret til et arrangement som det her. I betaler en billet for mig frem og tilbage. I beder om et velsignet pinsestævne. Og jeg har bedt om, at I ikke må gå sultne herfra, at I må få åndelig mad. Men det beror ikke på mig. Jeg har erfaring for, at jeg kan komme med de fineste manuskripter, og det virker ingenting. Og jeg kan holde en fin prædiken, men der er ingen, der har glæde af en god prædiken. I har brug for at møde Gud og blive hjulpet i jeres forhold til ham. Det er det, det handler om. Og det er kun Gud Helligånd, der kan virke det, at vi bliver stille, og I glemmer mig, og I får med Gud at gøre, og får afgørende og evig hjælp i jeres forhold til Gud. Derfor begynder vi med at bede. Vi vil bede. Kære Gud og far i himlen, tak, at du har åbenbaret dit hjertelag for os. Tak, at vi ved, at der i dit hjerte er rejst et kors fra evighed. Og at dit ønske er at åbenbare dit hjerte for os. Så vi finder vores trøst i det kors, der er rejst i dit hjerte. Finder vores herlighed, vores rigdom, vores liv deri. Tak Gud, at du i pinsen sendte din ånd til verden for at herliggøre din søn og for at åbenbare for os, hvad du i din nåde har givet os, Jesus. Det, som er vores i ham. Nu beder vi dig om, Gud, at du for dit eget navns skyld vil komme med din ånd og åbenbare, hvad du i din nåde har givet os og føre os dertil igennem denne weekend. At vi ser det, takker for det og finder vores liv og trøst og herlighed deri. Det beder vi dig om i dit eget navn. Amen. Emnet for i aften er Guds lys og dig. Og der er en tekst, som vi skal se på om lidt. Først vil jeg rejse et spørgsmål. Hvad
Hvad ved du om din fremtid? Nu har vi siddet ved et aftensbord her i en af familierne, som er her. Vi har talt meget om de dage, som venter, og om vores planer. Og da jeg blev kørt hertil i bil, så talte jeg også med en om, at jeg regner med at tage en flyver hjem mandag morgen. Men jeg tror, vi har så meget brug for at blive mindet om, at der ret beset intet er, vi ved om vores fremtid. Jeg ved ikke, om jeg når så langt. Og jeg ved heller ikke, om selvom flyet skulle lette fra lufthavnen, og jeg er med, om jeg når frem. Det er godt at blive mindet om, at vi dybest set ikke ved noget som helst om vores fremtid andet end en eneste ting. Jeg ved, at jeg skal møde Gud. Det er det eneste, jeg med absolut sikkerhed ved om min fremtid. At der kommer en dag, hvor mit navn bliver råbt op, hvor det bliver stille, og jeg skal ind og møde Gud. Og hvor jeg skal høre et af to ord fra ham. Kom til mig, du velsignede, eller gå bort fra mig, du forbandede. Og afhængig af, hvad Gud siger til mig, er min evighed en gang for alle bestemt. Den dag, ved jeg, kommer. Nu skal vi være sammen om Guds ord. Alt, hvad Gud siger i sit ord, har sigter på at forberede os på den dag. Gør os rede til den dag. Gør os klar til den dag nu. Gud har omsorg for os, og han ønsker ikke, at den eneste af os skal nå uforberedt frem til den dag. Han ønsker ikke, at jeg skal høre gå bort fra mig, du forbandet. Og han ønsker ikke, at du skal høre det. Og derfor taler han til os om denne dag nu. Og så er tanken hos mange, der sidder i sådan et missionshus, at det budskab, det burde du jo ret beset ikke komme med til os, men til alle dem, der ikke sidder her. For vi sidder jo netop her, fordi vi tager den virkelighed alvorligt, og fordi vi har forberedt os på den dag. Og det er en uhyggelig farlig tanke. At vi skulle være forberedt, fordi vi sidder her. Fordi vi er med her. Fordi vi synger med på sangene her. Fordi vi er anerkendt af de andre, som kommer her. Er det den tanke, vi har hos os, så har vi om nogen brug for at høre dette budskab. Dem af jer, som var på vores bibelskole tilbage i 70'erne, I vil kunne huske, at i vores store foredragssal, så var der et billede på bagvæggen. Og I vil sikkert også kunne huske, at det var et billede af sædemanden, som sov. Nu er der et andet billede. Der er kommet et andet billede på bagvæggen. Og jeg skulle vende mig lidt til det, og nu er jeg blevet utrolig glad for det. På bagvæggen i vores foredragssal, der er der et billede af de 10 brudjomfruer. Det tager noget tid, før man måske finder ud af, at det er det, der er billedet af. Så kan man godt se, at der er at det er nogle kvinder, der er 10. Og det tog mig mange år, før jeg lagde mærke til, at der er en lille forskel på dem.
at du kan se en lille flamme ved de fem. Og hos de andre fem er der ingen flamme, men de ligner, de ser ens ud. Jeg er enormt glad for, at det billede hænger der, fordi det minder hver dag os, som sidder der som lærer og elever, om, at det skal være virkeligheden, når Jesus kommer igen. Sådan skal virkeligheden være blandt dem, som er her. Dem, som synger med på de rigtige sange. Dem, som siger, vi har netop forberedt os på den dag. Vi venter ham jo netop. Det er ikke os, du skal tale med om det. Netop blandt dem skal mange bedrage sig selv. Mange skal tro, de er reddet, og er det ikke. Prøv at slå op på Matthæus 7. Vers 22 og 23. Mange vil den dag sige til mig, Herre, Herre, har vi ikke profeteret, aflagt vidnesbyrd i dit navn, vidnet om dig i missionshuset? Har vi ikke uddrevet dæmoner i dit navn? Har vi ikke gjort mange mægtige gerninger i dit navn? Har vi ikke haft mange rige og stærke åndelige oplevelser samlet om dig og dit navn? Vi kender dit navn. Vi har haft store og stærke og rige oplevelser samlet om dit navn. Og der vil jeg sige dem, som det er. Jeg har aldrig kendt jer bort fra mig, I som begår lovbrud. Mange. Det siger Jesus. Det er ikke én. Det er ikke et par stykker. Og læg mærke til, at det er blandt dem, som kender Jesu navn. Som har siddet til bords med ham. Har været med i hans forsamling. Hvor har vi brug for at høre det? Hvor har jeg brug for at høre det? Bibelen taler om selvbedraget, at jeg tror noget om mig selv i forhold til Gud, som ikke holder. At jeg er overbevist om, at jeg har det ret med Gud. Men det er et bedrag. Hvorfor taler Jesus om det? Fordi han vil rive os ud af bedraget, mens tid er. Og han vil bringe os ind i Guds lys, hvor vi ser sandheden, og hvor vi får hjælp til at blive frelst, mens tid er. Hvem er det, Jesus er allerhårdest mod? Hvem er det, Jesus er allerhårdest mod? Det ved vi godt, det er farisæerne. Og farisæerne, det er jo sådan nogle. Det er dem, der beder. Det er dem, der læser. Det er dem, der om nogen er beredt på Herrens dag. Og der er nogen, der var beredt på Herrens dag, så var det farisæerne. Vortids farisæer, de sidder i missionshuset. Det er os. Og Jesus er så hård ved dem. Og når du hører Jesu hårde, hårde ord, så må du se Jesus med tårer i øjnene, for han elsker dem, og han vil frelse dem. Og han vil rive dem ud af deres selvsikkerhed, som bygger på, at de er her. Du kan være her og ikke være redde. Jeg kan være det.
den virkelighed vil Jesus minde os om, og han vil vække bønden hos mig. Rensag mig, Gud, og kend mit hjerte. Prøv mig at kende mine tanker. Se, om jeg er på afgudsvej, og led mig på evighedsvej. Og så vil han hjælpe mig og hjælpe dig. Og det er det, han vil gøre med den tekst, vi skal se på. Og det er teksten fra 1. Johannes brev. Kapitel 1. Vers 5-9. Og dette er det budskab, som vi har hørt af ham og bringer videre til jer. Gud er lys, og der er intet mørke i ham. Hvis vi siger, at vi har fællesskab med ham, men vandrer i mørket, lyver vi og gør ikke sandheden. Men hvis vi vandrer i lyset, ligesom han er i lyset, har vi fællesskab med hinanden. Og Jesu, hans søns blod, renser os for al synd. Hvis vi siger, at vi ikke har synd, fører vi os selv på vildspor, og sandheden er ikke i os. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Hvis vi siger, at vi ikke har syndet, gør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i os. Her taler Jesus til Johannes, og gennem Johannes til os. Han taler om et budskab, som han har fået fra Herren selv. Og her taler han om nogen, som bedrager sig selv. Der er nogen, som lyver. Der er nogen, som ikke gør sandheden. Der er nogen, der er på vildspor. Og han taler tydeligvis om nogen, som er i den kristne menighed. Hvor i består deres løgn? Deres løgn består i, at de kommer i den kristne menighed. De bekender sig som kristne. De bekender, at de har fællesskab med Jesus. Og de tror, at de har fællesskab med Jesus. Men det er løgn. De bekender, at de har fællesskab med Jesus. De tror, at de har fællesskab med Jesus. Men det er løgn. Hvorfor er det løgn? Det er løgn, fordi selvom de kommer i menigheden, bekender sig som kristne, tror de har fællesskab med Jesus, så vandrer de i mørket. Hvad vil det sige? At vandre i mørket, det har Jesus selv sat klare ord på i Johannes evangeliet, som Johannes jo har skrevet, før han skriver dette brev. At vandre i mørket, det udfolder han også videre frem i brevet. At vandre i mørket, det er, at jeg giver mørket plads i mit liv. Jeg reserverer en plads i mit liv for mørket, og det er i orden, at noget af mørket er hos mig. Jeg giver synden en plads i mit liv. Ikke mere end så mange andre. Jeg ser mig omkring i menigheden, jeg sammenligner mig, og så vurderer jeg ud fra det, jeg ser hos de andre. Og så tænker jeg, jeg giver ikke mørket mere plads end så mange andre. Og så finder jeg 100 gode undskyldninger for, at det er forsvarligt. Og først og sidst så undskylder jeg mig med evangeliet. Gud elsker mig. Jesus er min frelser. Så er det ikke farligt at give mørket plads i mit liv. Og så giver jeg plads for løgn.
En gang tilbagevendende, og jeg vender mig til det. Det er måske mit arbejde, der tvinger mig til at lyve. Det er der mange af vores elever også, som kan vidne om. Der er mange, som kommer fra et arbejde, hvor de har været tvunget ind i at lyve. Og til at begynde med, har de reageret på det. Men så har de set sig til siden og set, at alle gør det, og de har bildt sig selv ind, at det er et vilkår, som vi bare må acceptere, og så giver jeg løgnen plads. Så giver jeg bitterheden plads. Der er missionshus, hvor der er to døre ud af salen, og hvor det er godt, der er to døre, så er der nogen, som kan gøre beregning på, hvis han eller hun går ud af den dør, så kan jeg gå ud af den anden dør. Og så kan jeg undgå at møde ham og hende. For der var noget også imellem nogle år tilbage. Og det har gjort mig så vred. Og det har gjort mig så hård. Og det har gjort mig så kold. Over for ham. Hende. Dem. Og jeg hverken kan eller vil komme ham eller hende eller dem i møde med åbent hjerte længere. Og så gav jeg mørket plads. Jeg giver bagtalelsen plads, og er der noget, der er nærliggende i en kristen menighed, ikke mindst i vores tid, hvor så mange ting er i opbrud, så er det at også ind og til den kristne menighed give plads for dem. Og forsvare det. Og vende sig til det. Jeg sidder om aftenen efter, at Leila er gået i seng, og drengen er puttet, og zapper rundt på kanalerne, og kommer ind på noget, som jeg kan se, hvilken vej det bevæger sig. Og jeg kan mærke, det her har jeg lyst til at se. Og det rykker i mig indenfra, for at blive der og se det. Og et sted langt i mit baghoved, så har jeg Jesu ord om, at ser jeg på en anden end min hustru med begær, så bryder jeg ægteskabet. Men nu er der jo ingen, der ser det. Og hvor nærliggende er det så ikke at give mørket plads? Og først reagerer jeg på det. Men jeg kan vende mig til det. Og jeg kan faktisk vende mig til det og komme i missionshus og synge med på sangene. Og mørket har plads. Ikke mere end hos de andre. Jeg ser mig til siden, og jeg tror ikke, jeg gør det mere end de andre. Og så trøster jeg mig ved, at Gud elsker mig, og Jesus er min frelser. Og så har mørket fået plads. Og jeg siger, jeg har fællesskab med Jesus. Jeg tror, jeg har fællesskab med Jesus, men jeg vandrer i mørket. Og jeg bedrager mig selv. Og jeg er fortabt. Er jeg fortabt? Hvorfor kan en kristen ikke leve sådan? Det kan en kristen ikke, fordi troen i en kristen kan ikke leve sådan. Prøv at bladre en gang, i hvert fald i den bibel, jeg har her. Så kommer vi om til kapitel 3, vers 9. Enhver, som er født af Gud, gør ikke synd. For Guds sæd bliver i ham, og han kan ikke synde, fordi han er født af Gud. Derved bliver det åbenbart, hvem der er Guds børn, og hvem der er djævelens børn. Enhver, som ikke gør retfærdighed, er ikke af Gud, lige så lidt som den, der ikke elsker sin bror. Det her, det handler ikke om, forstår mig ret,
at en kristen ikke må synde. Det her det er faktisk endnu et spadestik dybere ned. En kristen kan ikke synde og give synden og mørket plads. Han kan ikke. Og han falder i synd dagligt. Han fristes af synd, og han mærker i sig, at fristelsen bliver ikke mindre med tiden. 49 år er jeg. Fristelsen er ikke mindre. Svagheden indertil er ikke mindre. Jeg sad i lufthavnen og læste om David og Batsheba. Og det er jo uhyggeligt, når du læser de første kapitler om David på flugt fra Saul. En øm samvittighed har han, en følsom samvittighed. Og han kan ikke, han får dårlig samvittighed over, at han har skåret en flig af Sauls kappe, og på den måde har ydmyget ham. Han må bekende det som synd. Se, sådan har det været med David. Det liv har været i ham. Og så skulle det jo være sådan, at han modnes i troen. Men nu er han 49 år, eller noget i den stil. Og så er han så svag. Og det er jeg. Sådan er jeg. Det er ikke fordi svagheden bliver mindre. Men det, som er en realitet i en kristens liv, det er, at jeg kan ikke, troen i mig kan ikke med, at synden får plads hos mig. Rosenius siger det på den måde, når en kristen falder i synd, så falder han som i ild og vand. Prøv at gå ind i et bål, og så se, hvor længe du kan blive der. Der er en naturkraft i dig, som tvinger dig ud. Du kan ikke blive i det. Du lider under det. Og skulle der være en skat derinde, som du klynger dig til, jamen så er det en lidelse for dig at blive ved den, indtil du dør af det. Ikke sandt? Mange af os har prøvet at være i en svømmehal eller ved stranden og lege med nogen, som trækker os ned under vandet. Og du kender til det der at være trukket ned under vandet. Du kan ikke få luft, og der er en naturkraft i dig, der siger, jeg skal op, jeg må ud, jeg skal have luft. Jeg kan ikke leve med det, jeg må op og have luft. Sådan har en kristen det i synden. Helligånden kommer, peger på det, og der er en tro i dig, som siger, jeg må ud, og jeg må op, og jeg må have luft, jeg må kunne se Gud i øjnene. Jeg kan ikke leve med det. Men jeg holder fast ved den. Jeg lukker ørerne for Helligåndens tagende. Jeg ser til siden og siger, det er ikke værre end de andre. Og jeg trøster mig ved, at Gud elsker mig, og Jesus er en stor frelser. Og så holder jeg fast. Nej. Der er noget i mig, som siger nej. Men der er en anden kraft i mig, som vil. Og så holder jeg fast. Og Helligåndens tale bliver stadig svagere. Og til sidst så er jeg kold over for den. Helligånden forlader mig. Han går uden at sige farvel. Uden at smække med døren. Og jeg sidder tilbage i missionshuset. Og jeg synger med på sangene. Og jeg bekender, at jeg har fællesskab med Jesus. Men jeg er fortabt. For mørket har fået plads i mit liv, og jeg vandrer i mørket. Prøv at slå op på Efeserne 5. Der er mange, der vil fortælle jer, at det, som jeg siger her, det er prædikanttale. Det er sådan, når man siger, for at skabe nogle reaktioner. Det, som Paulus vil minde os om her, det er med det, han siger i Efeserne 5, vers 5-6, at dem, som vil bilde dig ind, at det her er ikke så alvorligt, det er tomme ord, de kommer med. For det skal I vide, at ingen utugtig eller uren
eller græsk. Det er det samme som en afgudsdyrker har lod og del i Kristi og Guds rige. Lad ingen føre jer bag lyset med tomme ord, for det er den slags, der nedkalder Guds vrede over ulydighedens børn. Hvem er det, der kommer med tomme ord? Det gør djævlen, og det gør hans tjenere, og der er mange tjenere, som vil fortælle. Ja, at så alvorligt, som jeg har fremstillet det her, så alvorligt er det ikke. Tro dem ikke. Det er tomme ord. Det er den slags, der nedkalder Guds vrede over ulydighedens børn i missionshuset. Hvad er det for nogle tomme ord, de kommer med? De kommer med to løgne frem for alt. For det første, at synden ikke er synd. Det er da bare normalt. Det er vel det, som alle gør. Vi ser os til siden, og vi ser, hvad de andre gør, og så handler vi som dem, og så følger vi dem. Og når de bevæger sig væk fra Guds ords vej, så følger vi menigheden. Og vi handler ikke anderledes end dem. Se på de andre. Der er mange, der lever sådan. Der er jo forskellige måder at være kristen på, ikke sandt? Der er nogen, der er meget alvorlige. Og så er nogen, der er mere frisindede. Og de ting, jeg har nævnt her, det er nok mere noget med tradition, end noget med, hvad der virkelig er alvorligt. Prøv at mærke efter. Har du det okay med den måde, du lever på? Prøv at mærke efter. Du må følge dit hjerte jo. Du skal ikke regne med, hvad andre siger. Prøv at mærke efter. Har du det selv godt med det? Det er det afgørende, ikke sandt? Har du det selv godt med det? Så er det godt. Der er et vers, som jeg tror er utrolig aktuelt ind i vores tid. Og det er Jeremias 17:9. Hjertet er det mest bedrageriske af alt. Vi lever, jeg tror ikke, det kan være så meget anderledes på Færøerne, end der, hvor jeg færdes til daglig. At vi tidligt og sent og hele tiden bliver mindet om, at du skal tro på dit hjerte og følge dit hjerte og mærke efter hos dig selv. Tro på dit hjerte og følge dit hjerte og mærke efter hos dig selv. Har du det selv godt med det? Hjertet er det mest bedrageriske af alt. Mit hjerte lyver om, hvordan jeg har det med Gud. Mit hjerte lyver om, hvad der er synd. Og mit hjerte lyver om syndens alvor. Mit hjerte lyver i en sådan grad, så jeg kan bevæge mig ud i synden og vende mig til den og have det helt roligt med den. Og ikke på nogen måde være bevidst om, hvor jeg står i forhold til Gud. Jeg kan leve i det største selvbedrag, og mit hjerte kan sige, det er fint. Du har det godt. Dit hjerte bedrager dig. Der er én ting, der kan hjælpe dig, og det er dette ord, som afslører sandheden om, hvor du står i forhold til Gud. Og fælder dom over dit hjertes tanker og meninger, og siger, der står du. Jeremias lever på en tid, hvor Israels folk er meget glade for, når der er pinsestævne. I pinsen, så drager de op til Jerusalem. Og der er fest. Hele familien skal afsted. Det er den ene af de tre gange om året, hvor de skal op til Jerusalem. Og de skal møde de andre. Det er en tradition. Og de skal ind og ofre til Herren, og de skal synge lovsangen. Der er jo flere tusind sanger i templet. Lovsangen er helt fantastisk. Så familien går op, og far og søn går ind, og de bringer ofret til Herren i templet.
Og når de er på vej ud, så offrer de også til Astarte, og de offrer til Baal, for det har vi jo gjort i flere generationer nu. Men vi priser for Gud for, at vi er hans folk, og vi hører ham til. Og det er herligt. Og når ofrene er bragt, så går far ind til en kvindelig prostitueret, og sønnen går ind til en mandlig prostitueret, for de er jo i templet. Og når de er færdige med det, så samles de til den sidste store lovsang, og de priser Herren, og det er herligt. De er Guds folk. Og så går de hjem igen. Det har været et fantastisk pinsestævn. Det var berigende. Det var vidunderligt. Og så en dag, så er der en, der finder en bog i templet. Den har været glemt. Og nu læser de bogen. Og da Josias læser bogen, er han rædselsslagen. For han ser virkeligheden. Vi er under Guds dom. Og han sætter bud til en profet og spørger, er det sandt? Er vi under Guds dom? Ja. Og vi anede det ikke. Men det afslører ordet. Jeg fik en sms i går fra en, som jeg har lært at kende de sidste par år her. En ung fyr kommer i en kristen menighed i Danmark. Bibeltro menighed. Lever i en ungdomsgruppe der, og de har et liv i storbyen, hvor de giver plads for, at vi drikker i weekenderne, og de giver plads for et forhold mellem drenge og piger, som de efterhånden vender sig til, som de næppe vil tale med deres forældre om, men de gør det jo alle sammen. Og der er mange måder at være kristen på, ikke sandt? Og han er med i menigheden, han er aktiv i menigheden og synger med i lovsangen. Og så en dag, så er der en, der gør ham opmærksom på nogle prædikner på nettet, nogle amerikanske prædikner. Og så sidder han og hører de prædikner. Og da han hører de prædikner, så er han rystet til dybet af sin sjæl, for han ser, jeg er ikke kristen på en anden måde. Jeg er fortabt. Og han er inderligt taknemmelig for den kristne ven, der har hjulpet ham til at se det. Og det fører til hans omvendelse. Og nu har han så de sidste par år han brugt på at arbejde på, at der er nogle kristne danske prædikanter, som vil også kunne prædike, og det kan blive lagt ud på nettet, så at flere kan blive frelst i den kristne menighed. Den anden løgn, at synden er ufarlig. For det første, at synden ikke er synd. Og for det andet, at synden er ufarlig. Hvorfor er synden ufarlig? Der var en af vores ungdomskonsulenter, som kom hjem fra en af vores efterskoler. Og de elever, som er på efterskolen, det er jo elever fra kristne hjem. Og det, han mødte der, det var en fuldstændig ubekymret holdning til synden. Hvorfor? For de har regnet det ud. Vi er alle sammen syndere. Jesus er død for vores synd. Så gør det ikke nogen forskel. Gud elsker os jo. Jesus er vores frelser. Så gør det ikke noget. I hvert fald ikke, hvis det ikke bliver meget groft, meget alvorligt. Så gør det ikke noget.
Jeremias prædiker ind i en tid, hvor frafaldet er stort i Israels folk. En af de bøger, som jeg gjorde allermest indtryk på mig, da jeg var helt ung, jeg var 18-19 år, da jeg læste den, det var Asbjørn Aaviks bog Vraget sølv, som handler om frafald i Israel og i særdeleshed i Sauls liv. Hvor har han det her udtryk Vraget sølv fra? Det har han fra Jeremias' bog, for det er det, som Israels folk kaldes. De er vraget af Gud. De ved det ikke. De sidder i missionshuset. Men de er vraget af Herren. Udtrykket finder vi i Jeremias 6:30. Vraget sølv kaldes de, for Herren har vraget dem. Så efter jeg havde læst Asbjørn Aaviks bog der, så gik der en årrække, før jeg stødte på udtrykket her hos Jeremias. Så læste jeg det. Og så slog det mig, hvad er det for synder, som nævnes i den her sammenhæng? Hvad er det for nogle synder, der har givet anledning til, at Israels folk er blevet forkastet af Herren? I den sammenhæng, hvor du møder dette udtryk, der er der én synd, som nævnes. Det er bagtalelse. Og jeg synes, det er rystende. Tager Gud det virkelig så alvorligt? At når han fælder dom over sit folk og siger, jeg har vraget jer, så siger han, det er fordi I løber med sladder. Det er fordi I bagtaler hinanden. For I handler mod kærligheden til jeres brødre og søstre. I slår hinanden ihjel med jeres ord. Og I gør det vedvarende og vedholdende, og I forsvarer det. Og når jeg så læser det, så får jeg brug for at tale med Gud. Og bekende min synd for Gud. Hvorfor? Fordi jeg vil frelses. Jeg vil til himlen. Og så slår jeg om i Nytestamentet. For noget tid siden, så læste jeg det med vores drenge. I Apostlenes Gerninger 5 om Ananias og Safira. Ananias, som bliver slået ihjel af Gud for menighedens øjne, og Safira, som bliver slået ihjel af Gud for menighedens øjne. Og hvorfor? På grund af løgn. Og det er jo helt utroligt, altså, hvor ofte oplever vi, at nogen sælger deres ejendom. Forestil jer, der var nogen i Klaksvik, som solgte deres ejendom og kom med 90% af købsummen og gav det i menigheden til Guds riges arbejde. Vi vil jo tænke en offervilje og et sindelag og en åndelighed i en klasse helt for sig selv. Det var det, de gjorde, Ananias og Safira. Og måske var det netop det, der var med til at give dem den der fornemmelse af, så kan det vel heller ikke være så alvorligt, at vi lyver lidt. Når vi nu er så åndelige, når vi nu gør så meget, og så lyver vi lidt. Og så tager de det så lidt med den lille søn. Og så er de fortabt. Og når jeg læser det, så må jeg bede, rensag mig Gud og kend mit hjerte. Vis mig, hvor det er, jeg trodser dig. Gør det ondt og gør det hårdt for mig. Jeg beder den bøn, og jeg ved, Gud svarer den. Det er det, der gør, at det er så velsignet, at vi får lov at leve med en åben Bibel. For her kommer Helligånden, og så viser han dig det. Og så handler der ikke
Hvis du åbner dit hjerte og dit øre for Guds tale i sit ord, så vil Gud sætte fingeren på det. Han er trofast. Åbn dit øre, åbn dit hjerte, åbn dit liv, og lad ham få lov at sætte fingeren på det og tale med dig om det. Og så vil han kalde dig ud i lys, ud i opgøret. Og lad ham få lov at sige, hvor alvorligt det er. Du skal ikke følge de andre. Du skal ikke måle dig i forhold til menigheden. Deres vurdering. Hvad nytter det? Hvad gavner det? Hvad i alverden skulle det hjælpe, at de anerkender dig som kristen? Den tekst, jeg havde som hovedtekster, som vi jo kan I sige og se, vi får kort tid til her til sidst, men den tekst, som jeg læste, hvad er det for et budskab, Johannes kommer med fra Herren? Gud er lys. Det handler ikke om, hvad de andre tænker og mener om dig. Det handler om dit forhold til Gud. Det er ikke de andre, der skal dømme dig på dommens dag. Det er Gud. Og det handler ikke om, hvorvidt du er reddet til at træde frem for menighedens øjne nu, men om du er reddet til at træde frem for Gud nu. Og Gud er lys. Han har gennemlyst alt i dit liv. Han ser det jo. Han ved det godt. Hvor tåbeligt er det så ikke at holde på det, dække over det og forsvare det. Men det skal vel ikke være nu. Ole Halsby, han siger det sådan, helvede er fuldt af mennesker, som gerne vil omvende sig. Gerne vil få gjort op med Gud, men ikke nu. Jeg sad og læste Søndagsavisen derhjemme for noget tid siden, og så læste jeg om asteroiderne, som flyver om ørerne på os. Og de skrev om en, der måske rammer jorden i 2021 eller noget af den stil. Den kan vi se, den her, på lang afstand og beregne dens bane. Men skriver de så, hvis asteroiderne kommer med solen i ryggen, så får vi mellem 5 og 7 sekunders varsel. En, to, tre, fire, fem, og så er vi væk. Tænk, at vi kan vide sådan noget og udskyde det. Hvorfor udskyder vi det? Vi udskyder det, fordi det koster. Fordi det ydmyger os. Vi udskyder det, fordi der er nogle mennesker, vi må gøre op med. Der er en i vores menighed, som er toller. Altså, han har arbejdet i tolvvæsenet. Han har fortalt mig om en bog, de har nede under. Han har arbejdet inde i Skatteministeriet. Told og skat. Så har de en bog nede i kælderen under Skatteministeriet. Han siger, det er simpelthen fantastisk at læse den her bog. Det er bogen, hvor at de har samlet alle dem, der har angivet sig selv, at de har snydt i skat. Og det er opbyggelig læsning, for det ene kristne vidnesbyrd efter det andet. Mennesker, som er blevet omvendt, og som siger, det her må jeg gøre op, og jeg ved, jeg skal betale. Og nogen af dem, der drejer det som beløb, der er så store, og bedragerier, der er så alvorlige, så det ved, det koster dem fængsel. Og tænk et ærestab. Men koste, hvad det vil. De må få gjort op med Gud og mennesker. Og det er vidunderligt at læse. Igennem 50'erne, 40'erne, 50'erne, 60'erne, 70'erne, i 80'erne tynder det ud, i 90'erne er der stort set ikke nogen, og nu kommer der ikke nogen mere.
Det koster. Ja. Du ved, hvad det koster i forhold til din, dem, du har med at gøre. Men når du forstår, at du har med Gud at gøre, og det handler om det, der sker på den store dag, så er ingen pris for høj. Og hvad sker der så, når du træder ud i lyset? Når du træder ud i lyset og taler ud med Gud om det, så kommer han dig i møde med det blod, der renser dig for al synd. Al synd. Fuldt og helt. Du skal ikke vente med at komme, til du har, forstå mig ret, gjort op med synden. Det er det, som vi tænker, ikke? Hvis jeg skal først have bragt det hele i orden, så kan jeg komme. Kom med det nu, før du har fået orden på det. Det er jo det velsignede. Det er at være kristen, det er at komme til Jesus med sin synd. Så kommer han dig i møde med det blod, der renser dig for al synd, og så er du ren. For jeg kender det fra mig selv, tanken om, jamen jeg kommer med det, jeg har kommet med det før, men jeg falder jo i det igen. Og allerede før jeg hører, hvad det er, Jesus vil sige til mig, så ser jeg allerede mig selv som den, der er på vej til at synde en gang til og falde i det igen. Ja. Men der er en ting, som du skal tage dig tid til, det er at høre. Når Jesus kommer dig i møde med det blod, der renser dig for al synd, hvad indebærer det så? Så indebærer det, at du er ren. Du er hellig. Du er Guds elskede barn, og du har fred med ham i evighed nu. Jeg kender det fra vores højskoleelever også med de synder, de falder i igen og igen, og den tanke, der plager dem. Tanken er, jeg er ikke uden for menigheden. Jeg er ikke ude i verden. Men jeg er heller ikke inde blandt dem, som kan synge salig i vidsthed, Jesus er min, for jeg er i en anden form for gråzone, hvor jeg bare er snusket. Og når jeg er snusket, så kan jeg lige så godt synde en gang til. Ikke sandt? Det får Morten under at bruge. Ved du hvad, når du træder ud i lyset og taler ud med Gud, så kommer han med det blod, der renser dig for al synd. Og så er du ikke i en gråzone mere. Så er du hellig. Så er du ren. Og så kan du synge salig i vidsthed, Jesus er min, sammen med alle de andre. Og deri er kilden til kraft og et nyt liv indefra. Han kommer ikke mere. Han er ikke kommet i lang tid. Han kommer ingen steder. Gå ud fra, I bruger de samme formuleringer her, når nogen er holdt op med at komme i vores kristne menighed. Det er godt, vi er opmærksomme på det. Men det afgørende er altså ikke, at du kommer her. Det afgørende er, at du kommer til Jesus med din synd. Hvornår har du sidst gjort det? Det er muligt at komme her, uden at du kommer til Jesus med din synd. Og omvendt, så er det også muligt at være en af dem, som aldrig kommer her, men at komme til Jesus med sin synd. Der var en af mine prædikantvenner i København, som blev rækket op en aften af en mand, han ikke kendte. Han bad ham om at komme ind og besøge ham. Det var inde i det indre København på Vesterbro. Snusket opgang og snusket mand. Han havde drukket, lugtet af alkohol, men han kunne få prædikanten ind. Og så spurgte prædikanten, hvad vil du? Han sagde, at han ville gerne have, at prædikanten skulle holde en andagt for ham om Jesus. Eller holde en andagt, sagde han. Så satte prædikanten sig ned, og så holdt han en andagt for ham om Jesus. Så foldede han sine hænder, og så bad han. Og så sagde han amen, åbnede øjnene. Og så han, at den her mand, han sad selv med foldede hænder stadigvæk, så bad han. Jesus, du ser, det er gået galt for mig igen. Jeg beder dig om, at du vil tilgive mig og tage imod mig, som jeg er. Og så sidder der en frelst mand inde på Vesterbro. Han kommer ingen steder endnu, men han kommer til Jesus. Og så er han frelst. Og det er du nu, om du kommer til Jesus. Og det kan koste. Men du vinder fred med Gud. Fred i livet, fred i døden og fred i evighed. Jeg vil slutte bare med at fortælle om en pige. Jeg var på en efterskole for nogle år siden og holdt en møderække som denne her.
En af de sidste aftener kom der en pige til mig og fortalte, at hun var med i en gruppe på efterskolen, som overfor lærerne bekendte sig som kristne og levede som kristne, når de var i dagligstuen og sådan. Når de så kom op på gangene, så var det et andet sprog. Og når de var hjemme fra efterskolen, så holdt de fester, hvor de drak sig fulde og mere eller mindre fuldbyrdet endte i seng med hinanden. Nu har hun så siddet og hørt forkyndelse, og hun vil ud af det der. Hun gør op med Gud. Jeg læste de vers, vi har læst her. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Hun bekendte sin synd. Hun fik gjort op med Gud. Og da vi så havde bedt sammen, så sagde hun, nu ved jeg så godt, hvad jeg skal gøre. Hvad skal du gøre, sagde jeg. Jamen, jeg bliver nødt til at gå til hver eneste af dem, jeg har været i gruppe med, og så sige til dem, at nu er det slut. For jeg vil til himlen. Og det var ikke noget, jeg havde mindet hende om. Det var Helligånd, der havde mindet hende om det. Og så gik hun til hver eneste af dem. Og den sidste aften, hvor der var vidnesamvær, så stiller hun sig op, uden at nævne nogen andre. Fortæller hun om, at hun er begyndt et nyt liv. I nåden. Fred med Gud. Det kostede. Men den dag, hvor jeg tog afsted fra efterskolen, der stod der en pige på trappestenen uden for hovedindgangen. Og jeg tror aldrig, jeg har set så forklaret et ansigt. Det var en pige, der havde fred med Gud. Hun var i lyset, der var talt ud. Og hun var under det blod, der renser for alle synd. Gud velsigne os til at leve der og blive der. I lyset under nåden. I fred med Gud. Lad os bede. Kære Gud og far i himlen. Tak, at du er den, som går ud for at opsøge og frelse det fortabte også her. Gør din gerning. Gør det i aften, og gør det denne weekend. I din store kærlighed, for du vil vores sande og evige vel. Amen.